I denne video vil jeg fortælle om fodring og generel pasning af fårene i dagligdagen. Det første man gør med pasning af får er at give dem kraftfoder. Dette gør vi med en grøn kop, der ser sådan ud. Mængden af mad kommer an på årstid og hvor mange får man har. Lige nu er det vinter, og vi har 17 hundfår, så derfor giver vi dem en hel kop. Det ser sådan her ud. Husk på, at før man går, skal man lukke låget på tønden igen, så man ikke tiltrækker mus, rotter eller andre dyr, der kunne være interesseret i det gratis mad. Hvis man har en fungerende foderstation, er det smart at give maden der. Lige nu har vi ikke en foderstation, så vi spreder maden ud på marken. Dette gør det langsommere for fårene at spise, og det giver mental stimulation, da de selv skal finde frem til maden. Det er generelt meget svært at måle mængden af rap, man giver til fårene, men vi plejer at give dem en god stak, så de har noget at spise hele dagen. Så putter man rappen i en foderstation ligesom denne med taltro. Husk selvfølgelig at fordele maden ligeligt. Det er generelt en rigtig god idé at have gitter for, så fårene ikke kan hoppe op i maden og lave afføring, eller få deres ben i klemme og komme til skade. Når man er færdig med at give kraftfoder og rap, er det tid til at give halm. Mængden omhandler, hvor meget de har brug for, men i dette eksempel giver jeg dem 2 skiver halm. Det ser sådan ud. Så tager man halmen op til hytten og fordeler nogenlunde ligeligt i de områder, der er brug for det. Er du i tvivl, om du har givet nok halm, er det altid godt at tænke, om det var nok, hvis det var dig, der var fåret. Til sidst skal man tælle, om alle fårene er der, og om der er nogen skade eller tegn på sygdom hos fårene.